Michael, på fredag tager vi imod Hillerød. Hvad forventer du der af kampen? Vi er glade for at være hjemme igen på vores egen stadion. Vi fik ikke den start, vi ville på sæsonen på hjemmebane, så derfor skal vi sådan have en lille revanche lyst til os. Vi skal i gang med hjemmebane, der skal hjælpe os godt på vej. Samtidig har vi jo respekt for Hillerød. Vi tabte dem to gange og vandt over to gange i sidste sæson, så det gælder om at have den naturlige respekt. Et hold, der gerne vil spille fodbold og kommer til at have noget boldbesiddelse på vores bane. Så vi skal beskytte os godt og sørge for, at deres offensiv ikke kommer til at fungere. Samtidig så skal vi selvfølgelig være dygtige på vores egen hjemmebane til også at trykke på. Så det bliver jo en kamp mod, nu har vi lige haft to udebanekampe, hvor vi måske var lidt underdog, så nu bliver det lidt lige kamp igen. En kamp, hvor begge hold jo gerne vil have startet sæsonen godt op med nogle point. Jeg kan sammenligne det lidt med sidste sæson, hvor vi mødte hinanden i runde 5. Nu er det runde 4, og den her gang skal vi sørge for, at det også får det bedste resultat. Sidste sæson sluttede jo faktisk jeres hjemmebane af med at vinde 4-0 mod Netop Hillerød. Den kamp, der er blevet taget op der sidste par dage. Også noget af det andet, vi har oplevet mod Hillerød, hvor det ikke har været lige så godt. Men ellers er det jo sådan en ny start, der er nogle nye spillere, også på deres hold, selvom stilen måske lidt er den samme, så skal de også lige have fundet ind i den del af det, måske specielt deres offensiv, hvor det samme gælder egentlig om os. Vi synes også, vi har en base på plads, men man har også nogle nye spillere, der lige skal finde ind i det. Og som jeg sagde, så er det nok mest det her at komme på hjemmebane igen og komme ud og trykke lidt til det. Have respekt for de andre også, så får vi forsvare os ordentligt. Det har været fokus på ugen, og det bliver det også på fredag. Tak skal du have for din tid.